Velkommen til. Mit navn det er Danish Gamer 625, og velkommen til endnu en lille wow-video fra min side. I det her afsnit, der havde jeg sådan set tænkt mig, at vi skulle køre lidt mere dungeon. Og vi spiller jo på vores mage, og jeg håber selvfølgelig på, at han dinger. Det gør han så højst sandsynligt, fordi vi mangler ikke særlig meget, han kan se. Derudover så er der heller ikke webcam på i det her afsnit. Det er fordi, at jeg er snart hammerne forkølet, sidder med papir i hele skærmen. Ligesom for at holde snottet stange, så man siger. Så det vil jeg spare for. Jeg ligner lort. Kort sagt. Færdig arbejde. Boom. Men ud over det, mens vi venter her, så kan vi jo tage en lille fugl ned til Dusk Willow Marsh, hvor jeg er pt. Ved at køre nogle quest her, som I kan se herude. Og jeg er jo stedet lidt i level siden sidste video. I sidste video startede vi på level 31, og vi nåede til 32, tror jeg, 33, jeg er ikke helt sikker. Men jeg er jo kommet en del højere nu. Jeg er jo røget op i level 42 her, og i stedet for at være Frost Mage, så har jeg skiftet over til Arcane. Fordi jeg ville godt give lidt mere skade, og så var jeg pisse irriteret på det der vandelement, han rendte rundt med. Fordi det gjorde sådan, at hver gang jeg var i dungeons, og jeg ikke rigtig havde noget at skyde efter, så skete der det, at så kastede han magi på den, og så healede den op, og det var pisse irriterende. Så skal jeg lige se her, hvor fanden er det, jeg skal hen. Der, Dustbottle Marsh. Bum. Så derfor har jeg skiftet over til Arcane Mage. Og det giver også lidt mere skade, og det er super dejligt. sorry. Især når man er i dungeon. Så det er super fedt. Jeg har også fået smidt lidt add-ons på, som I kan se her. Jeg har Atlas. Det er jo super lækkert, når man er i dungeons, fordi så kan man lige se, hvor man skal gå hen og hvad for nogle bosser der er og alt det der. Og så har vi bartender, som gør, at jeg kan rykke rundt på, på alle de her fantastiske action bars, og det har fået sat op hernede. Og derudover så har vi også fået Skada Summonary, tror jeg nok det hedder, hvor den aflæser, hvor meget skade man giver i løbet af en kamp. Det er super fedt. Derudover så har vi også den her, som jeg lige kan vise jer her. Den er faktisk meget cool. Det er et add-on, der hedder Compact Raid 3.7. Og det den gør, det er simpelthen, at man kan gå herind, så kan man sige, hvad skal der ske, når jeg klikker direkte på det navn her? Og det er så target. Og så kan man sige, hvad er det, du vil have den til at gøre? Så man kan binde et spell til den der med højre musikknap, venstre musikknap og den midterste musikknap. Jeg bruger den ikke så meget på Mage'en, skal jeg lige sige. Men det er mest, jeg har lavet en præst også, fordi jeg vil egentlig godt prøve at spille healer-klassen også. Så jeg har også en level 31 præst, eller nej, ikke en level 31, en level 28 præst, tror jeg nok det er. Eller 29. Og det her, jeg bruger den her på for det meste. Men den er også meget rart, når man er i dungeon, at man ligesom har et større overblik over, hvordan ens gruppe har det med hensyn til healing og med til liv og sådan noget. I stedet for, at det er dem, der sidder herover, de der normale, som er her. Så den er super god, og den er super praktisk, hvis du spiller healer. Fordi der klikker du bare, og så healer han det pågældende target. Fordi når du er i gruppe, så kommer der selvfølgelig flere navne og flere bokse hernede af. Og den kan køre op til et raid på 25 personer, så der kan være, du kan have 25 boxes, hvis du kører raid, så det er super awesome. Så det er helt klart et add-on, jeg kan anbefale, hvis du spiller healer. Men det var vist nok om det. Nu ved jeg sgu da snart være dernede, så lige se, hvordan det går her. Vi mangler bare en tank, så er vi fucker ready to fucking go. Og det er jo super duper lækkert. Og du synes jo, hvor jeg snottede, man. Det er helt vildt. Åh, det er dejligt at være så fucking snotfjæs i hele skærmen, mand. Ej, magter det ikke, mand. Det er så pisse irriterende.
Og som vi ser her, så er vi i Duskmoor. Der er super, super mange quests hernede. Jeg har simpelthen været rundt i de forskellige byer og tømme alt, hvad der overhovedet er. Jeg har næsten kørt hele level 42 hernede. Så nu tænkte jeg, nu vil jeg skulle lige ned og klare det sidste. Og så eventuelt køre quest, eller også lige dinge i dungeon. Jeg tror, at dinger i dungeon, det er sgu nok det nemmeste. Og nu må den sgu meget gerne snart. Giv gas der, den der latterlige tank der. Men i mellemtiden, så kan vi jo lige se her, hvor er nærmest, at det er der. Kom ikke, så er den der. Og så kalder vi lige vores Imperial Quill, eller hvad fuck den nu hedder. Og det gik faktisk op for mig, angående det her mount her, at det kan flyve. Det har sådan nogle dejlige vinger her, som bliver spredt ud, når man så på et tidspunkt får flying, eller hvad det hedder. Og der fik vi den før ham, det var dejligt. Så er den der, gå væk, så ikke tage mit shit. Det er kraftedeme ikke. Nu skal du selv klare dig. Gå nu væk fra helvede. Skal du? Gå ind og blande dig. Jeg blander mig heller ikke i dit lort, vel? Så du holder dig bare væk fra mit. Nej, det var forkert sådan der. Smuk det der. Så kører vi kraft helvede. Hvorfor bliver han ved med at blande sig? Det var utroligt. Gå nu væk. Du får ikke noget ud af det alligevel, mand. Ej, hvor en belastende mand. Det er sgu da utroligt. Jeg kan altså godt selv. Jeg har trods alt kørt 42 levels op. Jeg skal ikke holdes i hånden på nogen måde. Sådan der. Tager vi videre til den næste her. Bum. Færdig arbejde. Sådan. Edderkoppe champen er tilbage. Ja. Sådan, skal vi bare lade den sidste sack eller noget, eller hvad fanden det er for noget. Vi skal have fingre i. Om nu for helvede. Tag dig nu sammen og kom i gang, mand. Så er den der. Jeg tror sgu vi når dinge her, før vi overhovedet kommer i dungeon. Det kunne være lidt vildt. Så er den der kom dungeon der. Så skal vi bare lige have den der pakket væk. Kom nu. Accept sådan her. Så tager vi sgu en dungeon. Ja. Og vi er i Skullermans. Her, der kan I se det, jeg snakker om før. Så har man et komplet overblik over, hvad ens holdkammerater har af liv. Det er super awesome. Så venter vi bare lige på Lost Tankers. Og for fanden har han gør han rundt med en ballon. Så kører vi. Og det gode ved at være med, det er, at man bare sidder her i baggrunden og bare chiller stille og roligt. Det er super awesome. Og bare kaster magi i skærmen på folk. For afstanden af. Det er jo... det er dejligt. Så kan det ikke blive for kæk ham der. Ikke? Morning people. Ja, det er jo kraftigt lidt tidligt det her. Men sådan er det. Til lige sidst, det her det er så optaget. Hvad må det være, det er så i går søndag.
hedder det jo, når det er i dag mandag, at den bliver uploadet. Hvad er det? Og så er det hende der trunden hernede med den der latterlige isvæg, hun står. Så skal vi bare se, hvad er det, vi skal ramme her. Vi kører bare på, stille og roligt. Jeg ved bare, at vi skal være forsigtige hernede, fordi hun begynder lige pludselig at smide is efter os. Så tager vi bare en ny. Og nu for helvede. Det er sgu da utroligt. Bare give gas for os. Ja. Sådan der, stille og roligt. Nå, måske ikke starte endnu, hun er måske ikke... Er hun død allerede, eller hvad? Oh shit! Skal ikke komme hen til at lege med mig, det gider det kraftedme ikke. Det må du ikke, vi kan ikke lide det. Gå bag, gå nu fucker væk. Men vi kom der til level 43 nu, og det er dejligt. Det er super awesome. Så er det bare hende der, tror jeg. Vi skal have fingre i, eller... Oh shit, så begynder hun på det der. Og så er det, vi skal passe på. Og så er der ballon-champen der, han laver et eller andet. Hvordan kan jeg miste den der? Kom nu. Kom så. You can do it. Så. Så er det jo den der, vi bare skal fyre løs på. Kom nu for helvede. Vi kan godt gøre det. Det er ikke så svært det her. Mangler ikke så meget, kom nu. Sådan der. Kræft helvede, det er smukt. Det er ikke, den gider vi ikke. Sådan der, så tror jeg bare, vi skal videre. Så vi løber hastigt videre, eller hvad? Kom nu, James. Vi skal ligesom have tanken ind først. Kom nu, i stedet for tank for helvede. Det er bare typisk, ikke? Løber rundt om hjørner og alt muligt crap. Så fylder vi bare den her sted her nedefra. Og så fylder vi ekstra meget skade af nu. Så er der lige en til her. Kom nu. Det er så lækkert det her. Det spiller bare stille og roligt. Ej, kom nu. Find nu det fucking mål. Kom så, kom så, kom så. Kill them all. Gå nu væk med det der pis. Hader, når jeg kommer til at trykke på den forkerte, mand. Det pisser mig helt vildt af. Ej, jeg gider ikke have det lort der. Gå væk.
Kom så. You can do it. You can do it. Kill the bitch. Hvorfor er der ingen, der skyder på hende, mand? Kom nu ind i kampen, mand, altså. Oh shit. Skal vi lige... Hup, der var den. Den var der, den var der, den var der, den var der. Så skal vi bare nakke hende, mand. Go. Og så skifter hun igen, gør det, ikke? Jo. Oh, fuck. Hey. Rammer jeg kræftet ud i det forkerte. Jesus fucking Christ. Og den der. Smukt. Så er hun død. Plate, det kan vi ikke bruge til skid. Den har vi. Sådan der. Så skal vi bare videre. Åh ja, vi skal videre. Dybere ind. Hvad er det, du vil ramme, mand? Pisse selv, når man ikke kan se, hvad fanden er, han går efter. Kom så. Kill it. Sender vi bare alt muligt skade i retningen her. Så kører vi sgu på den der sted, den var. Den er der åbenbart ingen, der lægger mærke til. Det er kun mig, der lige står fedt og lidt på den. Sådan er det. Nå, der kom en hunter med. Fyr for helvede. Kom nu. Dø. Fuck, der er mange. Kom, hey, kom nu i gang. Fuck, laver du alt det der for? Hey, for satan, det går da bare det i pisse her, når jeg sidder og hiver ikonerne forkert ud, mand. Hey, for satan, der er altså. Jeg kan godt bruge noget hjælp her, bare. Jeg siger det bare. Kom nu, dø. Fucking level 41, det er ikke en elite, mand. Kom nu, dø nu, for fuck's sake. Fucking hard can be. Du siger ikke, at der... Du spørger ikke om... Du ved, hvad vi andre laver. Så der kræftede mig kun efter tanken. Ej, det er løgn, ikke? Så er der bare sådan, det er bare sådan en flok noobs, jeg har nede med, eller hvad? Jesus Christ. Det magter jeg jo heller ikke. Kræftede med. Hvad sker der nu? Ja, vi skal jo nok skyde ham, tror jeg. Så fyr løs, giv gas, kom frisk, kom frejde. Ej, så kommer der sådan en lorte blå ting. Ej, altså, hvad sker der? Ja. Kom nu. Why you know die?
kom så, dø. Bare giv gas. Hvorfor er der ikke nogen, der slår på ham, mand? Kom nu ind i kampen. Altså, det er en amatørgruppe, det her. Så vildt. Og den der skal klare helt lortet selv. Morgen. Nej, jeg gider ikke rundt med morgen. Vire. Bare vire nu. Skal vi bare vire her. Kom nu. You can do it. Go for it. Slå ham nu i stedet for at stå klog, mand. Kræft helvede, det er utroligt, mand. Så vildt. De skal holdes i hånden, dem her. Jeg gider ikke at sidde og skrive til dem. Det vil bare være spilletid. Jeg gider kræftedeme ikke. Kom nu. Ej, det er en flok amatør, det her, mand. Magter jeg ikke. Sådan. Væk med den der. For fanden, det var en helt anden nu. Hvad fanden får du ud af det? Der er noget. Ej, man. Det æder med hans skyld, hvis vi dør nu. Det skider jeg på der. Sådan er det. Kom nu, for helvede. Nej. Kom så. Jeg gider ikke det der. Bare videre. Jeg skal ned og have barsen. Ej, hvad laver de nu? Hold nu op, mand. Oh my god. Det var sgu da utroligt. Igen det der med, at man skal fucking holde dem i hånden hele tiden, mand. Lortegruppe hedder det. Så må vi bare lige redde deres røv. Så de ikke kan finde ud af det. Fordi normalt så ville man bare lige sige, hey, prøv at høre, guys, jeg har et quest. Kan vi ikke lige tage det? I stedet for, man bare tåger rundt og siger, ja, jeg skal have. Og bare efterlader gruppen. Det vil jeg jo normalt gøre. Ja, og så venter vi bare på tosse 1 og tosse 2. De kan komme ned og tænke. Så. Men det er dejligt, at de begynder at tænke. Og så går vi ellers bare i krig her med... Lol, skal gå efter mig. The fuck. Bare fordi jeg er champ. Nu vil vi lige smide noget magi i kraniet på mig her. Det holder sgu ikke det. Vi kan sgu ikke have det der. Kom da, giv gas for helvede. Skyd, dræb ham. Hvad er den der?
eller noget. Ej, det er jo typisk ikke, så kommer han tilbage som sådan en skygge-champ-ting. Lige som en slow på ham, bare for sjov. Han ser da bedre. Ej, mand. Det er sådan en rigtig amatørgruppe, det her. What the fuck? Gå nu bare i gang med at skyde ham i stedet for. Dræb ham i stedet for at koncentrere om alt muligt andet crap. Hey, hvad sker der for den her gruppe, mand? Total amatør-agtig. GG Hilo! Oh, for fuck's sake, man. Release Spirit. Det er pis der, det gider jeg sgu ikke. Det er. Sådan kan det altså gå, når man har en lortegruppe. Det er der jo ikke noget at gøre ved. Det er jo en del af charmen i det her latterlige spil. At der findes nederen grupper en gang imellem. Men sådan kan det altså ende, når man møder de forkerte folk i den forkerte dungeon. Hvad vi dingede, det var vigtigst. Vi nåede fra 42 til 43, og det var planen. Mit navn, det er Dennis Gemmer, 25. Tak fordi du så med.